Alle sammen, i dag skal vi kigge, hvad Bella laver en hel dag. Til klokken er et eller andet 7 eller sådan noget. Så ja. Altså, hun har ligget... Altså, indtil videre så har hun ligget derinde bag ved os i et stykke tid. Og nu ligger hun her. Og det er stort set kun det, hun har lavet i dag. Ja. Så hun er... Ja, hun har været ude. Ja, hun har også været udenfor. Og ligget ned. Hun er ikke så vild med hele det der med at bevæge sig. Så hun ligger bare derinde. Ja, det. Ja, det. Vi optager ligesom. Ja, Bella er jo selv en god pige. Og som du kan se, så er hun sådan en god pige, når hun chiller bare. Ja, hun chiller. Hun er chiller nu. Og lige ved at luksusspiller. ja, det er bare godt. Hun rører på sig, Karl. Hun rører på sig. Det var det sindssygeste. Skal det ikke bare være en kort video, det her?